mor hjælpe dig med at hoppe hej? Deroppe. Og den der. Og den her. Så kom. Mor skal hjælpe dig med at hoppe højt. Og mor skal ikke hoppe nogen steder. Ej, far har. Skal far hoppe? Nej. Far hoppe? Nej! Hey, du behøver ikke at blive så gal. Nora, ved du hvad vi snart skal? I Karbad. Skal vi Karbad? Man kan da ikke have sutten med i Karbad. Ja. Nora, du er sådan en lille sutte nok med ind. Pas nu på. Nej, benene først. Benene først. Benene først. Lille hissekrop. Hopper du højt? Hopper du? Nej. Men du skal tage benene først.